En løjse, det her, Pau. Ikke spis det gule sne. Det smager ikke så godt. Det smager pisse, har jeg hørt. Det er ikke røde, det smager blod. Gælder jeg mig til. Ja, det må jo så, altså smage bag. Hvad man så får at spise i dag, når jeg, du fik jo pizza. Pizza med oliven, ikke også? Og skinkekød. Eller grisekød. Uden oliven. Det er ikke, hvor godt oliven det passer sammen med grisekød. Se, hvor det var sneet. Jeg fik rester fra i går, så det vil så sige, det var pizza fra i går, ikke? Jeg ved ikke, hvor du har hørt det fra. Man står på biksemad i morgen. Det gør jeg så ikke i morgen. Jeg laver boller til dig i morgen, det har jeg ikke sagt. Måske onsdag, der får vi sne fra på onsdag. Men det skulle ikke komme noget særligt her omkring Kolding. Sne. Eller på norsk er det snø. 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 Det tror jeg ikke lige minus 25. Det kunne komme ned på minus 10 om natten der. Men ikke minus 25. Så skulle man i hvert fald have kuldeferie. Eller kuldefri. Ja, det er kørt over der.
Fiske, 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 fiske. Jeg skal have en fisk med på vejen, Pau. Vi fylder lommen en gang. Tænk så, det kan være 35 kilo fisk i lommerne på Mosgård. Det må man lade sige, at det er nogle seriøst dybe lommer. Det kan man kalde for nogle ordentlige lommer, hva'? Og så uden at risikere at tage bukserne. Mener i 1,0 kunne man snart komme til at bære op over 50 kilo i lommerne. Utroligt. Hvad mener du? Det ser jo som, at den har censureret noget for dig. Hvad er det? Det er rullepølse. Ja, rullepølse, ja. Det kan da også godt stå for RP. Eller så roleplay. Aldrig laver jeg det rullepølse. Min mor, hun har lavet det en gang. Hun gjorde det kun én gang. Gik ikke særlig godt. Synes hun ikke selv. Jeg synes, det var en fin rullepølse, hun fik lavet den år, af det år der. Kan ligefrem rulles ud, din rullepølse. Hold da op. Ak ja, ak ja, ak ja, ak ja. Fiske, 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 fiske. Og så jeg har drukket det meste af en flaske. Jeg har stadigvæk det halve af det endnu. Men man skal aldrig undervurdere værdien af en god slurk. Det er det, man aldrig skal. Tid til en slurk. Nul sukker. Nå, den slap ikke, den dumme fisk. Upsi, der var lige en havmjau-mjau. Det lyder om sådan en havmjau-mjau har knurrehår. Ja, på fredag der skal jeg til julefrokost på flammen med arbejdet. Så om lørdagen, der skal jeg i kajteklubben i Sønderborg. Jo. Jeg tror ikke, du får lov til at komme ind med Pau.
Hold op, ja, ja. Det er godt, hvis det er for højt, da. Åh, min fisk, den slap væk. Jo, altså. Min søster Anita, hun har jo så sukkersyge. Men min ældste søster har så ikke. Ja, det er der noget med... Ja, så er det jo med medicin, det har jo med at give bivirkninger. Ja, i hvert fald risiko for det. Er du okay? Det er sgu da grov, som de kører og larmer deroppe, men det er jo wiu. Der flyver simpelthen en politihelikopter over os, der står og fisker. Det er ikke mig, som han snakker med. Han taler i radio. Roleplay. Prøv at skrive en ansøgning ind på social, så kan vi spille RP sammen, Pau. Okay, der er åbenbart kæmpe politijagt nede ved fiskestedet. Man skriver en beskrivelse af sin karakter. Sådan ligesom en historie. Jeg ved ikke, om jeg vil, men altså, må vi se på, hvis det skulle være. Men du vil højst sandsynligvis blive kaldt ind til samtale, så... Så jeg ved ikke, hvor meget af den der ansøgning, jeg skriver, den vil kunne hjælpe. Det var da grov, som de kører. Ja, det er da helt vanvittigt, hva'? Der er sgu da gang i den her nede i dag, hva'? Jo, det... Her står man fredeligt og fisker, og så larmer de sådan. Det er bare ikke, de skræmmer fiskene væk. Jamen, det er lige før, så var der været, at jeg skulle ikke hoppe noget godt på min krog. Ja, næsten endda. Er der 95 inde i byen lige nu? Men man må ikke bruge sit... man må ikke bruge sit køretøj som våben. Det hedder VDM. Det er fordi, det er fade RP. RDM må man heller ikke. Man må ikke bare gå ned og, og banke en ned, uden at have et RP-grundlag. Det må man i hvert fald heller ikke. Det giver instant ban. Pau, hvis du gør det. Ja, der går sådan en larm, og det er der wiu.
du vil sikkert nok blive arresteret og måske komme en tur i brummen for det. Eller måske i bedst fald få en bøde. Nemlig, ja. Jo, det er Michaels kæreste, der lige er lige ved at blande sig. Og jagten så overstået nu. Halløj, Tourette guy. Holder han øje med mig? Eller Paul, hold øje med Tourette guy. Jo. Hvordan går det med dig? Kører du stadigvæk lastbil? Ja, det er sgu godt nok. Kommer du så rundt omkring Kolding en gang imellem? Okay. Det er godt nok. Den 13. og 14. af december. Ja, jo. Er det for dyrt? Ja, det kan da godt ske. Så giver Pau simpelthen en pølsehorn. Det er jo godt nok. Det har fyldt lommerne en gang. Og kage simpelthen. Pølsehorn og kage. Det er jo ren luksus. Så det... Pølsehornskage. Jeg hørte den sidste nye trend, det skulle være, at... Er der nogen, der putter mælk i Pepsi? Jeg ved ikke, om det er ligefrem noget, som der kunne smage godt sammen. Mælk og Pepsi blandet sammen. Eller fløde, for den sags skyld. Jeg har ikke smagt det, men... det kunne jo være content til en prøvesmagning på min YouTube. Pepsi og mælk blandet sammen.
Så er bare spørgsmålet, hvad blandingsforholdene det er. Jeg er på YouTube. Er der også der Echelon? Der er fiskes her. Nærmer sig de 100 i byen. Ellers alt været inde på New Day, Altorette. Det vil være et stykke tid, siden jeg har været derinde. Jeg har oprettet Simon Vams derinde. Jeg konstaterer en ting med Social Version 2. Der er ikke noget, der hedder passiv løn længere. Jeg fik ikke som fisker. Jeg tror nok, at der ikke er noget passiv løn længere. Nu kører de sgu igen, det er sgu rov. Det er jo den nye der er på Shosho, den nye telefon. Ja, lyder da meget nice. Jeg tror også, det må være noget lignende, de har inde på DRP. Kan det godt være, at jeg en af dagene kigger ind på New Day, måske. Men nu må vi se. Jeg synes, jeg føler mig lidt ensom hernede på fiskemolen. Ej, ellers der står rimelig mange mennesker hernede. Drikker mangovand, det er også godt nok. Mango! Nemlig, ja. Jeg har min sædvanlige Harbo Cola. Man må nøjes med discount sodavand.
Ikke så mange... mange hummerlummer her. Så når jeg får fyldt lommerne her, så vil jeg lige køre rundt og se, hvad der sker i byen. Hvis der overhovedet sker noget. Nej, der var lige en hummer-lummer der. En lummer-hummer. Ja. Og hvad var det? Tak for raidet der, Gæstos VN, WS. Tak for raidet. Håber du havde en rigtig god stream. Fik du sat nogle bad guys bag trammer. Og velkommen til alle raiders. Her fiskes der sgu lige lidt. Inde på social. Så det. Guten Abend. Er du ved at være klar til jul og lidt der? Det er måske lidt tidligt på den. Det er selv vildt med dig, Jesus. Det er lige ryggen af Mosgaard, I lige kan se der. Kasper Mosgaard. Og Gæstus, han er ikke tysker. Jeg ved ikke, hvad jeg kender til. Og det er The Blueprinter. Well, I cannot speak the German language. But how are you, my friend? Jeg er ikke på med Jesus, men så også, det var heller Jesus, som der skrev på tysk. Ja, Google Translate, det er også en god ting. Der kan man også skrive russisk, hvis det var det, man havde lyst til. Eller fransk. Jeg ved ikke, hvor godt det går med at så skrive kinesisk på Twitch-chatten. Det går sgu nok alt sammen. Det satte jeg på, at det gør. Det. Skal lige have fyldt lommerne her, så er vi ud og se, hvad der sker i byen. Selvom jeg kan høre, at politiet er i hvert fald godt beskæftiget.
En lille bitte. Jeg kalder det for en slurk. Det hedder ikke bare hydrere. Jeg skal aldrig undervurdere en god slurk. Eller værdien af en god slurk. Simpelthen. Det er noget, der gør godt. Harbo Cola, det vinder noget. Jeg må nok indrømme, det er nok ikke lige så godt som Pepsi Max. Men det kan godt bruges. Jeg tror, jeg nøjes med en enkelt af de der chili shot der. Sådan på en aften. Ellers ender jeg sgu nok med at drikke hele flasken, hvis jeg først tog mere end en. Så står du lige stille, makker. Ja. Du står lige stille. Lige fang den sidste fisk ind. Men lad bare kylten stå åben. Hvad for en? Hvis du bare lige følger med her engang. Og der er også den bil derovre. Okay. Ja, det er klart. Nå, nu skal du høre her. Vi skal bruge dig i en gidselsituation. Hvis du samarbejder med os, så kommer der ikke til at ske der noget. Okay. Vi er ikke ude på at røve dig. Vi er ikke ude på at gøre det surt for dig. Jeg ved godt, du stod lige og fiskede, men vi bliver nødt til det her. Så hvis du bare samarbejder, så kommer alt til at gå godt. Okay. Nå, hvad hedder du så? Jeg er Kasper. Kasper? Godt at møde dig. Jeg hedder Grøn. Grøn simpelthen. Ja, og det her er min marker Orange. Hej, du er da helt fejl, jeg er rød. Åh, jeg kan da ikke se forskel på jer, mand. Du har sat waypoint, ikke også, på GPS'en? Jo. Er den nede på rød, eller? Ja, yeah. Det er så risiko, når man står og selv sådan i stedet. Hvad så, Kasper? Fangede du nogle hummere? Nej, ikke det helt vildt. Er det en tredjedel, ikke? Er det en tredjedel? Er det ikke okay? Tror jeg, det er.
Jeg kommer til at gå lidt tid her alligevel, så. Bare lige køre ind på den anden side. Kan du ikke køre på den anden side af vejen? Husk, du skal lige ud af bilen. Rød, du skal lige ud af bilen. Rød, du skal ud af bilen. Det går da godt, det her. Super, så følger du bare med her. Bare gå ind og start. Ja. Så du vil sidde og sætte på knæ her. Der. Skal jeg lige høre, er du tørstig eller sulten, eller hvordan har du det? Mindre problem. Ja, yeah, okay. Okay. Så du lige venter her, der er... Nå, it's your lucky day. Okay. Banken er simpelthen tom for penge. Det er uheldigt. Jo, han er ved at sætte fri nu. Du får lov til bare løbe herfra. Tak for det. Jamen, beklager besværet og så videre, men god aften. Hej. Hej. Hvad er klokken egentlig? Det fik jeg da ikke så... Fik det ikke så fandens meget ud af. Det kan jeg så ikke lige gøre, for så... Det er sikkert også stjålet bilen. Ja. Nu er det jo heldigt, at min bil er dernede. Ævre altså. Nå, det er jo ikke noget at gøre ved. Ingenting at køre på her. Jo. Det er så også meget uheldigt. Men altså, når man står for sig selv, så risikerer man altså også at blive taget som gidsel. I princippet kan jeg lige så godt have været blive taget som gidsel igen nu. Men jeg må ikke handle på, der er sådan en ting, der er power. Jeg må ikke handle på noget, der bliver skrevet i chatten, hvis det endelig var. Okay, det er også det, jeg gør, jeg løber.
Men altså, jeg gjorde det jo allerede før, du skrev. Så det tælles ikke, det der. Så går ned og køber en anden varevogn. Paul, det kan man så ikke. Jeg kunne godt tænke mig at se nogen hoppe på tungen. Så har man godt nok nogle gode tungemuskler. Men lidt. Er tungen egentlig ikke en muskel? Når man nu tænker på, at I tænker så om. Tak for resoppen der, Karina. Det var sgu lidt af en legende. Hele 45 måneder. Hold da op, som tiden den går. Det må nok sige. Tusind tak for resop. Hold da ferie. Så har du jo næsten været med hele vejen, som man siger, med undtagelse af få måneder. Har det ellers været en god dag i skolen? Nå, glæder du så til at få din mikrofon? Din Shure-mik? Så er det ikke, at de kommer til at synge. Kan du altid synge en sang for os her nytårsaften?
Okay. Ved at være nogle dage eller nogle uger siden jeg sidst sang, eller det vil sige, jeg forsøgte på at synge. Der er bare lige der Tweet Sings. Kunne vi have sunget et duet sammen med Carina, eller... Ja, det kunne vi måske ikke, men find en eller anden dansk sang, som vi kunne synge et duet sammen. Det kunne da være sjovt. Jeg skal lige have fundet ud af, hvornår jeg kører fra, sådan, altså hvad tidspunkt det er. Det er om torsdagen. Men det var nok ikke længe før, at jeg køber mine billetter. Jeg har ikke tænkt sig lige at skifte grønt. Så kører de sgu rundt igen. Hold op. Jeg tror, de kriminelle går i gang med at grind lige nu. Og det forestiller, hvis slet ikke var nogen cooldown på bankerne. Så vil det nærmest være, hvad jeg røver i Konstance. Er det okay? Ja, det er okay. Det er mig, det er min fejl der. Jamen, det går. Det er godt. Umsenig.
Der kvæder han skulle lige ind i mig. Ja, godt nok. Hold da kæft, man. 450.000. Så det blev sagt, at at det var en gratis båd, man kunne få til fiskning. Jeg forstår ikke helt det her. Men altså, hvis det skulle være en fiskebåd, der var gratis, hvordan kom man så til den? Bunden. Jeg ved det heller ikke. Og der var den, okay. Simpelthen.
Jeg husker sidste år, der var sådan ligesom grødis i vandet. Eller så er det fordi I ikke bor af NVE mere. Vi sejler ud, og så er det ikke fyldt lommerne op igen. Hvad er selv meget til gang med, når jeg er penge? Det er rigtigt, ja, Mikael. Så har vågnet din dame op. Jeg har så fået at spise i dag. Det var godt nok. Det var det en mudderklier, som der var der. Eller var det en kulmule? Tak for følgeren der. Og velkommen til. Det lyder rigtig godt. Jeg fik simpelthen bare rester fra i går. Du siger rester af pizzaen fra i går. Et spilde skal ikke have noget. Jo, jeg har alerts på. Men der er bare ikke nogen lyd på. Åbenbart. Det må jeg se på, når jeg er færdig med streamen. Båden er ikke stjålen, den er købt. Jeg har lige købt den. Kostede gratis. En rigtig fin baggrund, jeg har. En rigtig skihytte. Jo, det går nok. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan man smider anker. Jeg skulle grund ikke huske, hvordan man gør.
fanden var det nu, man gør det med anker? Er det mundt med øjet? Jeg er ikke glemt, hvordan det med anker, det fungerer. Det er godt nok noget øve. Men nu må vi se, det siger muligvis, så er det jo ikke noget, der er 100% sikkert. Så kan måske være, at vi er så heldige, det ikke er så galt endda. Jeg håber, det ikke bliver så galt. Vi ses der på et tidspunkt igen, der er The Blue Printer. Født grund for det helt billige, hold op. Ja, det er jo lidt vildt. Du har ikke nogen af computer nu, Michael, eller hvordan? Okay. Hvor kom kat hoppen op? Kom lige Luca op og sætter sig på min skyde der. Det er noget, den er begyndt på at gøre. Det er ikke så nemt at spille spil, og så have kat på skydet samtidig. Jeg er nødt til at sætte den ned. Der er jo så også en frisk computer, når det er, den er færdig. Det bliver meget installering igen.
Jamen det er sgu da godt nok. Det er jo sådan en ting, som jeg hader allermest, det der at skulle til at så formatere og så installere på ny igen. Det er ikke så meget ved det. Ja, jeg tror, hvis jeg havde valgmuligheden for at bruge tid på at formatere eller bruge tid på kvinder, så tror jeg nok hellere, at jeg vil bruge tid på kvinder. Så må computer være computer. Der er mange hummer herude på havet. Det er verdenshavet, jeg er på. Det er store verdenshav. Ja, det er så også en fordel med oppuselige damer. Ved du, hvad det er, Michael? Med en oppuselig dame, ved du, hvad fordelen er med den? Den brokker sig ikke. Jo. Det er altid godt med en lille drillenisse. Fint nok. Jeg har været lidt i haven i dag. Skal jeg fjerne ukrudt fra fliserne, har jeg fået at vide fra mit boligselskab af. Og slå græs. Så jeg tænkte ved mig selv, hvor godt er det egentlig at slå græs i december måned. Jeg kan tydeligt set ikke er gået særlig godt, i hvert fald med at slå græs, men i hvert fald blev klippet så godt det nogle gange kunne, når det er drivvort.
Og så opdagede jeg også, at laderen til min græsklipper, den virker ikke. Så når den løb tør for strømbatteriet der, så skal jeg have en ny lader. Men nu må vi se. Det må godt komme så meget, så det hele lukker til. Det vil gøre mig noget. Det kommer nok ikke så meget. Ja, der skal jeg så afsted. Så om fredag skal jeg til julefrokost på Flammen med arbejdet. Og lørdag, der skal jeg en tur til Sønderborg. Og ned til kajteklubben. Så det... Men når jeg så skal til Sønderborg, så får jeg så ikke så kørelejlighed. Jo jo. Jeg tror altså ikke, der kommer så meget, så det hele lukker til. Det ser jeg ikke ud til. Som det så ud som om, så var det så Nord- og Midtjylland, der skulle få mest. Ja, som i rigtig meget, så er det et par meter sne, sådan. Så en god gang snestorm. Ikke meget, meget mærkeligt er ved det, fordi så det kan godt forekomme sig. Så det er ikke helt unormalt, at der er mange dage uden sol. Efter nogle dage, mange dage, altså uden sol, så når man kommer frem, så er det ligesom som om, man får ekstra energi, når det sker. Det er noget, der gør noget ved en, når man ser solen er fremme. Ja, det er ikke lidt koldt at sidde ude i solvognen.
Ja, så sidst i januar måned kan vi så tage på på chicken en burger, så er det et år siden vi gjorde det sidst. Ja, det her, det er social. Ja, ja, det er det samme system. Der er ikke noget forandret der. Fiskescriptet er det samme. Jeg synes i hvert fald ikke, det her, at det er anderledes. Det eneste, der måske er anderledes, det er, at man kan ikke køre rundt og aflevere fisk, som man gjorde i 1.0. Indtil videre sælger man bare til fiskehandleren. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan det var ledes med det med, om man kan køre rundt og sælge dem. Ja, jeg er også med bowling. Apropos bowling, så kan man også spille bowling herinde nu. Jeg ved ikke, om det er bedre eller dårligere, men der er ikke noget af passiv løn længere. Så det er kun det, man fanger, at man får penge for. Jeg har i hvert fald ikke lagt mærke til, at der er kommet penge ind på min konto, sådan af sig selv. Jo, fiskerjob er der stadigvæk. Men der er ikke passiv betaling, som det var før. Det er ikke så, at man kan stille sig ind et sted, og så bare få løn. Der er ikke som før to gange i timen. Nu er det kun det, man fanger, at man får penge for. Jeg tror, det er fordi, at de fjernede passiv løn, fordi der var for mange, som der er farmet. Ja, der er jo lønfarmer, som man siger. Som ikke giver af arbejde. Jo jo. Ellers så ved jeg ikke, hvorfor de har fjernet det. Eller så fordi, at vi gør alt for ikke at ødelægge serverens økonomi. Men nu ved jeg ikke, hvor mange penge dem, der er mest på serveren, har nu. Men jeg er sikker på, at dem, der har flest penge lige nu, det må være forbryderne. Fordi jeg nok har haft nok at se til. Udover plønder og banker, og hvad nu ellers laver. Så er det bare et spørgsmål, hvor mange der slipper godt afsted med det.
Men da jeg stod derovre ved Avemolen og fiskede, der hørte jeg politiet, de nærmest kørte Konstance. To timers bowling, jo. Det kan vi da godt. Så må frøerne lige evakueres en gang. Hvor fanden kommer den musik fra? Nå, få den musik væk. Hvis en af de der både der også spiller høj musik, så skulle godt klare det, at jeg kan høre så tydeligt herovre. Egentlig. Ja, det håber jeg, der giver mest ind, ja. Men det varierer jo sådan fra dag til dag, med hvor meget det giver. Og fiskhandleren, han napper bare lige 50%. Ja, det er jo det. Men det har man så mulighed for at køre rundt med fiskene. Det er så en evighed, som man siger, med at gå rundt og så aflevere fisk. Men så får man så også næsten 100%. Ja, det er jo det. Det kunne jo være, at man skulle have en varevogn for at kunne gøre det. Men F9-menuen, den er væk. Hold op, man, der er mange fisk, altså mange både herude. Det er da helt vildt. Så mange både, synes jeg ikke, jeg har set førhen. Altså i 1,0 på det her tidspunkt, det er der, altså aften. Ja, dengang der gemte jeg hummerne. Solgte alt andet til fiskehandleren. Ja, sidst i 1,0, der havde alle jo rigtig mange penge, mere end mindre. Og dengang der var det jo, tog det jo ingen tid at så få penge. 1,0. Var måske også lidt for meget, er det gode til sidst. Ja, jeg tror nok, jeg havde omkring 300.000-400.000. Men jeg havde en helvedes masse af biler. Men det var ikke så meget glæde med at have mange biler, fordi mange af dem, de stod jo bare og stod.
Der er ikke ret meget ved det, som man siger. Jeg havde en donationsbil. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Jeg ved, at det var en af de der superbiler. Jeg har valgt bilen, før at de fjernede de der importerede biler. Og dem, som altså, der spurgte, at jeg vidste, at jeg ville vælge sådan en bil, lige rystede på hovedet af mig. At jeg skulle ikke bruge pengene på en Audi. Endte med, at den bil, jeg valgte, den endte med efter, at de importerede biler forsvandt. Så kom den til at koste 4,5 millioner. Hvor den kostede 1 million, før de fjernede af de importerede biler. Okay. Det er nok. Lige nu har jeg kun en Panto, og så har jeg så en en billig varevogn til 35.000. Lige nu har jeg bare glemt, hvad for en knap det er, man bruger til til anker. Så jeg er ikke engang et anker sat i vand lige nu. Jeg er så bare heldig, at det er fuldstændig stille vand, altså havet lige nu. Jamen, skal starte et sted fra. Og lige nu, fordi de er startet op igen, altså serveren, så er der masser af grind, åbenbart. Er det u? Nej, der falder man om af. Med at trykke på u. Det kan godt være. Må vi se, når jeg skal sejle den anden vej. Lige nu er ikke en vind, der rører sig. Ellers så synes jeg da ikke, der er sådan nogle synlige forandringer sådan siden 1,0. I hvert fald ikke lige nu. Det eneste, der måske er synligt, det er det med det nye bank, banker og banksystem og mobil. Og så er det med den passive løn er væk. Okay. Lige nu er der så vindstille, så jeg ryger ingen steder, når jeg står. Båden rykker sig heller ikke.
Jeg tror vist lige før, altså serveren, den lige før jeg startede på serveren, der er det over et år siden, at jeg, altså, jeg har været ude at fiske sidst på social. Så ikke endda mere. Før nu er der, at serveren starter op igen. Og snart er lommerne fulde, så kan jeg sejle ind. Ish, ish. Det er måske lige mangles, der måske der er flere forskellige slags fisk, man kan fiske. Der er ikke plads til flere ævre, altså. Jo, det var u. Okay, et hummer, og så var der ørre. Det er det eneste træ, man kan fange. Det kunne godt være en fjerde eller en femte slags fisk. Ja, sådan er det jo. Det er så en slags skidt fisk, som man siger. Det siger man gerne om fisk, som ikke giver ret meget, så er det skidt fisk. Selvom sådan en god ørred, det smager jo også godt. Jeg tror, hvis der skal flere fisk til, så skal der anden fiskeskib til. Men jeg formoder, at det ikke lige det, der er første prioritet hos social lige nu.
Jeg har slået en flyver. Hvad er det? Men jeg tror også, de fleste gør som jeg, altså. Det bruger fiskejobbet til at få lidt startkapital. Tyder på, at der er ret mange, som der bruger fisken til at få en hurtig bil. Så skal jeg sagen egentlig fiskes meget, da. Det er jo så en NPC, jeg tror jeg. Jeg ved, hvorfor det er jo lukket til. Så parkerer vi sgu lige køretøjet. Det er et sjovt køretøj, man bruger ude på søen. Ja, sejler vi ikke. Vi kører. Hvad siger du? Stjernen er her i byen i dag. Du lyder sådan lidt som en robot lige nu. Er der dårlig forbindelse? Hvad går du og laver i aften? Nej, jeg vil ud og fisk. Simpelthen. Hvad med dig? Jeg ser noget spændende her i byen i dag. Det ved jeg som ikke, om det gør. Hvad skulle det være da? Du ser fisker, som du plejer at gøre, eller hvad? Bare lyd og sejle lidt. Sejle? Har du fået en båd da? Ja, ja. Det hører jo til med fiskejob. Der stiller de en båd til rådighed. Det var jeg slet klar over. Næh. Vi har egentlig faktisk sejlet en tur sammen. Jo,
Men nu har jeg lige været ude, jeg synes det er lidt koldt ude. Ja, det er også højt, jeg sidder inde og holder varme i bilen. Jo, jo. Så det, hvad har du af planer? Nå, jeg kører en lille aftentur, der er planen. Okay. Jeg er nede ved, du ved nok der, altså, jeg ved ikke om du ved, der nede omkring der ved Lystbådhavn. Der er sådan et fiskested, ja. Ja, der nede ved Lystbådhavn, der er jeg. Jeg kører den der grusvej. Nej, Lystbådhavn. Har du nogen idé om, hvor det er henne? Der nede ved Lystbådhavn. Du har simpelthen ro til det bedste, jeg kan blive ned af til. Is, det kan jeg lige gøre. Ja. Is. Hej. Hvad fanden der sker med telefonen? Og nu kunne jeg bevæge mig sådan, så jeg kan se, hvor jeg går ind. Lidt som om, at den ikke rigtig går, som jeg ved den til. Og når man tager telefonen, så følger skærmen ikke med, når man går. Så når man mærker noget, ikke? Nu vil jeg lige vente på, at han kommer, så kan jeg måske lige få et lift. Jeg kunne godt lige tænke mig at se, om min bil stadigvæk holder dernede ved fiskestedet. Hummerlummer. Det er nu alligevel også rimelig okay. Og lige er det lige lynhurtigt ved at smække det. Hvorfor er det bagdøren? Hvem gør nu det for? Viser den jorden, når den er åben, den der. Jeg kan ikke sætte noget i den. Der var den.
Sådan der. Hvad så? Det er jo for varmt tøj på. Jo, det er hundekoldt. Jeg har også taget en tysk trøje på, så jeg tænkte på, om vi ikke kunne prøve at køre rundt omkring der, hvor man fisker. Den er ved havnen ved jorden, den er bagved. Ja, ved målen, ja. Her er det ved havnen, hvad jeg tænker på. Det er det, jeg så har fisket sidst. Lige der. Det er bare fordi, jeg lige vil se, om min bil den holder der. Der har jeg været tidligere, men har fisk der. Jo, men det er fordi, at jeg har været blevet taget som gissel til et eller andet, som ikke rigtig helt lykkes. Så vil jeg bare lige se, om min bil den holder der stadig. Jo, vil jeg prøve at sige. Og I fyldte ud af fra igen. Jo. Og der var en GPS, der har jeg også festet tidligere. Der kom sgu lige nogen med en maske på, så sagde jeg, at jeg skulle følge med. Og da jeg var nede sidst på vandet, der var jeg nede aldrig kommet derfra igen. Hold da. Bilen, men den kunne dog nok hive sig selv op igen. Hvad er den baghjulstrung, den her? Hvor er det forhjulstrålen? Nu kan jeg ikke huske, hvad der er fordel ved, hvis noget er baghjulstrålen. Tror nu heller ikke min, den er baghjulstrålen. Jeg mødte en nede her i Torben Tassu eller en anden. Dernede. Jeg fiskede sammen med tidligere. Ja. Torben Tosse, den. Eller, nej. Men altså. Det er bare at så bare klø på, når man kører opad. Ikke når man holder stille midtvejs, så kan det godt blive lidt svært at komme op. Jeg synes bare, at det kostede 42 sidevinduer og en bagrude at komme op. Så går det hårdt til en, hva'? Så går det sådan rundt og laver. Nå, jeg har lige været en tur ud at flyve til en anden by. Ja. Det var en kort vision-tur. Ja, var der bedre vejr der? Der er fandme vision kold, jeg troede, der var bedre vejr. Ja, det var da grov. Det måske være, at det er på samme breddegrader. Åbenbart. Jeg troede, det var mere mildt i vejret derude. Det kan man bare sige. Vil du godt have taget som diesel, mens du har fisket? Ja, det... Men altså, det er svært for dem, som tog mig. Det var, at de kom lidt for sent, fordi der har været nogen at tømme banken. Der var jo ikke en klink tilbage, sagde de. Hvad hvis vi holdt fast i det der oppe i Sandy, du ved, når vi mødes tidligere? Der er ikke så mange, der kommer deroppe, der er bladet deroppe. Ja, men det er så også stille deroppe. Det er også dejligt en gang imellem at møde andre mennesker. Ja. Jeg ved ikke, om jeg tør at køre ned. Jamen ikke, det går. Eller vil du køre den op, hvis jeg ikke kommer op? Ja, ja. Vi ved, om der er andre veje, der fører der ned til. Ikke mere ved af. Er måske værre. Jeg er ikke sikkert, at den holder der mere. Det kan godt være, at der har været en eller anden
Der har han deres NSD, som man siger. Det er jo lige just den helt gode vej hernede. Nej. Det er ikke så godt fundet vognen. Det er lidt bult. Ja, jeg kan konstatere, at den ikke er der. Hvad mindre er nogen, der har skubbet den i havnen? Jamen, det er så ikke så meget at gøre ved. Det er... Jeg har nok tænkt mig at hoppe ned i vandet for at se efter den. Nej, den er for koldt. Nej, jeg har simpelthen prøvet at flere andre veje herude. Det er der ikke. Det er bare en trap, det var bagved. Hvad så den anden vej? Der var vi næsten, hvor vi kom fra. Jeg har på kørt langt ud, men jeg ser bare, at der er højere og højere stranter. Ja, det kan man sgu nok ikke køre op af. Det ser ikke sådan ud. Der er klipper og... Der skal man nok ikke køre ud. Der er en bådbro, der er også det eneste. Jo. Der er så undet, så er en bådbro hernede ved Lampokker i Vold. Tja. Hey, ATV er alle fremme. Åh, det må være sjovt at køre på sådan nogen i sådan et føre. Også ifra, at det nok er skikoldt at se på dem. Det ved, hvem der er dem. Det er ikke godt at vide. Måske nogle lokale. Og så der er ikke noget tid på, at man kan opløse det her. Ikke sådan lige umiddelbart. Der er trøjt på GPS'en i hvert fald. Så der var bare kun den der stejle bakker, der hvor man kan komme op og ned. Ja, og sidst jeg gjorde det, var jeg nede, aldrig kom op igen. Jamen, når man først begynder på at køre op ad bakken, så skal man blive ved. Ikke noget med at holde pause eller noget midtvejs, så kommer man ikke op. Så går det sgu nok alt sammen. Jo, det går. Ah, der. Op, det kommer du da. Ja, hvor tror du, at en bil holder hen eventuelt? Jeg skulle ikke. Kunne måske være, at... det kan være, at det er den der serviceaftale, jeg har. Altså, man får, når man køber en bil, så er der sådan ligesom en chip i, som de... der bliver aktiveret, når den er stået der efterladt. Ved du, hvordan det fungerer? Så kommer der nogen ud, og så ændrer den. Det er meget god service. Hvor tror du så, jeg har sat den hen? Jeg tror, en eller anden garage der, hvor jeg har fået den tilmeldt. Hvorfor en garage skulle det være? Jeg tror, at det er i Midtby. Jo. Men jeg har tit tænkt den tanke, hvordan kan de vide, den har været forladt? Jeg er ikke til at vide. Næh, det er jeg sgu ikke. Samtidig er sådan lidt nogle gåder og sådan. Hvad er det? Det er det lyst på havnen. Kan man egentlig stå i bredden og fisk dernede? Nej, det kan man ikke.
Men man kan få et et sted af et fiskekort, hvor man kan få lov til at sejle ud og fisk. Okay. Men det var nok godt nok noget koldt derude i dag. Var det en, du kendte ham der råbte op der? Jeg hørte ikke noget. Ja. Det kunne måske være, at vi skulle ud og spille bowling. Bowling? Hvorhenne? Ja, jeg sætter lige en GPS. Bowling? Det vidste jeg ikke, der findes. Bare lige ryk din GPS en gang. Lige nøjagtigt, det er. Jeg troede, du havde fundet, hvor din bil var henne først. Ej, det er et haster, som ikke mere end i år. Jeg tror på, at de har leveret den ind. Dem der måske en anden form for togtrukker, der har gjort det. Det er ikke til at vide. Eller så kan det være, at der er nogen, der har kørt den her arm. Det ved man aldrig. Og du har lige kørt forbi bowlingcenter. Sådan der. Eliza der. Zero DK. Så bare gå ind og så registrere dig. Au. Au. Hvad fanden? Det er faktisk flere bowlingkugler, det svinger den anden vej. Du skal altså kaste kugle den der ned mod kejlerne. Det kan noget, det her, hva'? Gang bøvling.
Det kan jeg også helt sikkert noget af det der bowling noget der. Jeg synes bare, det er meget nemmere i virkeligheden at spille bowling. Og på siden af det sagde man også ramme. Ja, det er det nemlig. Det er nok også det nemmeste. Det er da helt vildt det her, hva'? Det er bowlingchampen her. Hvor skal der bowlingchamp? Nej. En forbi og evanser. Ja, mig du er på. Det er særlig meget. Jeg tager jo tidsretten hver gang. Ja, jeg er på 43, så at sige plus 7, det vil sige 50 i alt. Og det er jo ikke det helt vilde, som man siger. Har den lige udenom. Jeg vil godt, at vi ikke skal leve af det her, hva'? Ja. Så vil jeg døde souffle-indtiden. Yeah, en strike. Det er du sagtens sige.
Det kan jeg sgu noget. Det er noget meget fed ting, det der med, at man kan tage ud og spille bowling. Det er meget sjovt. Bare tager man kajler, gør man. Kommer vi stop over 100? Det er da også rekord, som man siger. Bundrekord. Sølle 20 point. Det var ikke mig. Nej. Er jeg næsten færdig? Ja. Yeah. Jo. Jeg gav det 107. Det er bare fordi du er heldig. Det er ikke godt mere. Så jeg skal ud og se på, om det sker noget i byen, sådan. Jo jo. Vælden dør nu ude. Hvad er det der? Ja, det kan godt virke lidt forvirrende. Ja, jeg ved, hvem der er den blå der. Foran der. Er den blå? Hvad for en blå? Den blå bil holder foran mig. Ingen idé. Næste, jeg ved, det er ikke min. Sådan en Morris Mascot. Det er da også, at du ser ud til nogen, der har smadret min bagrude af selvfærds. Den til holdet her. Jeg synes godt nok, det trækker lidt. Ja. Ja, det går nok. Det kan ikke udelukkes, der har været nogen, der lige er glæden ind i den. Nej, det er ikke til at vide. Nå, hvor skal vi så hen nu? Det er bare det hundre koldt. Ja, det... Sådan er det jo, når det er vinter. Gå ind og se inde i Midtby, om der sker noget der. Jo. Er du helt blevet en dus med i by? Nej, så nogenlunde. Men mig, jeg kan farvel på en femøre. På en femøre simpelthen, det er jo ikke så voldsomt stor. Lige fra en femøre. Jeg slår godt nok tørsten, sådan en der. Kildevand.
vide, om det er fordi den kilder. Alle ånder fuldstændig i ro. Altså, den politibillet holdt også ved sygehuset, der skulle tidligere forbi. Ja. Og så er man blindt i tændt. Det ved jeg, om den sejt bruger alle strømmen på de blindt derinde. Det kunne det godt ske. Men mindre det er meget, meget lav energi pære, der er i. Ja. Nej, der står ikke nogen her. Det skulle nok være... Ja, det kan godt være, det er lidt for koldt for dem at stå her. Ja. Er det her ved siden af det bils forhold, eller hvad? Ja, ja, det... regner med. Altså ikke derinde på den der... Men den der parkeringsplads, der er næsten lige i nærheden. Nå, er det oppe op bag sygehuset? Nej, nej. Så lige, lige over her ved lyskryds. Og så til, til venstre. Lige over her. Og så til venstre. Hernede, der i, i gyden der. Du kører lige forbi. Så det, må vi lige se, om den er der. Det er jo som om den er der. Min lille panto. Men jamen, så parkerer jeg den bare igen. Den var der i garagen, så der blev leveret tilbage. Det er der. Har du nogen idéer om, hvad man kan lave? Nej, ikke lige. Det måske være, at du lige skulle have fikset et bil. Der er så der også tænkt på. Hvorfor værstemunden er bedst? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været ved nogen endnu. Det er ikke rigtigt for noget smadret, så... Men hvad værksted har åbent? Har du styr på det? Nej. Det får man køre hen, for eksempel der var en blandt andet herovre. Ah. Ellers så kan vi altid kigge forbi i skruenøglen. Det er ikke sådan lige ud, som om der er nogen. Der er teknisk at snavsuge ved en bil her. Hvad for noget siger du? Tølle er helt meget bestidt. Ja, sådan er, når der falder sne, så er der både salt og alt muligt, der ryger på, på bilen. Det sviner det hele til. Jeg tror mere, det handler om, at det er mudder, det ved vandet, vi er nede og kører i, tror jeg. Ja, men det her blanding af salt og sne, altså, det gør også noget.
Der er trods alt mest sne, vi kørte i. Ja. Yeah. Og når man kører i det her ind i by, så er det fyldt med salt og alt muligt. Det er ret hårdt. Skal vi videre? Hov, der står der en midt ude på vejen. Det var da sådan lidt dumt, var det ikke det? Jo. Bare står der midt i det hele. Så risikerer man at skulle blive kørt ned. Det er det. Så er der åbent tabret lidt bagved. Det var selv en kold fløj. Og så i t-shirt. Ja. I skulle da ikke rigtig kloge, hva'? Det er åbent vogn med t-shirt i snevejr. Ja. Det kan blive stadigvæk at åbne, men I følte lidt af social ads, da der skulle skruenøglen være åben. Jo. Det ser sgu ikke sådan ud. Jo, der står der en derinde, gør der ikke det? Det er løse. En løg? Løse? Jeg vil ikke kigge på den her. Hold da. Vi så den bagud, ja, vi kigger på den gang. Ja, den er kaputt. Og hold da kæft, den har fået en bøvl hjemme. Jo. Jeg har også været vandet at køre. Jeg er derfor. Ja, det er skidt. Hold da. I kan tage en kop kaffe. Nej, det er ikke kaffe. Jeg tager ikke kaffe. Jeg er lige over til venstre der, hvis I... Jamen, vi får snart sådan kæf, der kommer for en den dag, som sådan nogle æber, de skiver røvhul. Ja, det er skidsmørt, ja. Nu skal de have rending her. Ja, det skal være en god kaffe, jeg hørte. Ja, den her, den er også meget god. Ja, det synes vi også. Men det skal være sådan noget specielt kaffe. Jo. Det glæder vi os til. Hvad siger de her? Det der specielle kaffe. Ja, jeg troede, det skulle være noget specielt noget. Jeg... Det er noget med, at de fodrer dem til en nervekat, og så skider den ud af røvhullet og sådan noget. Uha. Og så koger de, og så varmer de der bønner der, eller andet mand ind til... Og så sker det er noget værre noget. Lyder sådan meget specielt. Ja, det skulle være nede fra udlandet. Ja. Det skulle være noget meget specielt noget, vi har fået. Ja. Ja, måske være det afrikansk kaffe. Jamen, jeg skulle ikke kunne huske, hvor de kom fra. Kan du huske det? Hvad for nogen? Det er kaffe, hvor de kom fra. Indien. Nå ja, det er Indien, ja. Indien, ja. Ja, jo. Ja, det er sgu ikke tørst i sådan noget. Nej. Det er sgu ikke. Men det her, det er sgu skide godt. Det skal nemlig spændende, ikke? Jeg tænker, var det ikke engang i næste uge, eller sådan noget, vi får det? Der er jo langt vingstid på sådan noget pjat. Jeg får søvn, ja. Så skal vi bare se, at det bliver lækkert sådan noget. Ja, jo. Ja. Ej, nu er den blevet rigtig pæn. Jeg får søvn, nu er den blevet færdig i hvert fald.
Det eneste, der er tilbage, det er så bare lidt af sne. Men det kan jo ikke bag betalelse gøre ret meget ved. Det var ikke længe før, så lige sådan ud igen. Nej, det... Hvad fint. Det er jo ikke sådan, at der er salt og sne på vejene. Ja, det er bare noget. Så for helvede. Tag den nu, tag den for helvede. Det er jo! Hvem har taget 100 for en ny bagude? Ja, ja, det koster alt sammen. Ja. Ja, der var også to borgerlygter, og så var der en baglygter, der så er gået. Ja. Jo. Så lidt det hele. Åh, oh, men jo. Det er da også fint nok. Det skulle være dyrt stage selv sammen. Ja, okay, men du kan altid sende for lokation, hvis det er. Ja, men alt det koster jo i dag. Ja, det gør det fandme. Det skulle være dyrt noget, for det handler om erhverv. Ja, det er det. Ej, nu skinner den rigtig fint. Lige så godt, ja, som da den kom ud fra butik af. Ja, det er det helt lige nu. Nu synes jeg, det er lidt pænere ud i hvert fald. Ja, for sådan, ja. Det er meget blæn. Skal vi ikke have en kop kaffe her? Ej, jeg har ikke lært dig taffe endnu. Nå, for sådan. Sådan er det. Det er så godt, har jeg hørt. Jo. Ja, det kan være for godt for en. Ja, det er det. Har I ellers nok at lave herop? Nej, der sker sgu ikke en skid, kan jeg fortælle den. Der er flet nok til, vi kan tjene, betale vores løn i hvert fald. Vi får ingen løn lige nu. Det er godt nok også frans. Det er ikke så sjovt, nej. Nej, det skal ikke så spidt til noget. Og hvor mange ansatte er herop, da? Vi har kun to. Jo. Vi har ikke råd til at ansætte nogen. Så. Vi vil fandme galt, men vi har sgu ikke råd til. Nej, der skal være penge til det hele. Ja, det er det. Det er det. Ja, vi må da håbe på bedre tider, som man siger. Ja, det er det. Vi har lige snakket med de andre mekanikere i dag. De har sgu heller ikke råd til at ansætte nogen, så det er sgu ikke så nemt lige nu. Nej. Men ja, må det ikke, vi kan... Jeg synes, det... På den tidspunkt. Jeg synes, det er utroligt sådan, som... Så vejen er lige i øjeblikket, så måske ikke kunne give lidt ekstra at lave. Når det var, ja, det gør jeg sådan sgu ikke, glat. Ja, for søren, ja. Der er sgu ikke nok at lave. Altså, vi laver omkring 70 biler i går, tror jeg. 70 biler? Men det gav, ja, 70 biler. Ja. Det gav jeg alligevel stadig et underskud på 27.000. Åh. Oh. Ja, det er faktisk lidt skidt, ikke? Det lyder som en dårlig forretning. Det er ikke så sjovt. Det er ikke så sjovt, at man skal tage penge med på arbejde, i stedet for væk herfra. Nej, det er lidt skidt. Det er lige før, vi betaler for at gå på arbejde. Det er noget lort. Ja, det synes jeg er sjovt. Det er temmelig skidt. Ja, det er sgu sjovt sådan noget. Men må ikke, vi kan gøre noget ved det på et tidspunkt, i hvert fald. Ja, måske, ja. Ja, man har jo håbet på bedre tider. Ja, det håber jeg også, ja. Jeg tænder min penge, hvis det er for fisk. Ja, det er... Ja. Jeg hørte, der er rigtig mange, der kører taxa for tiden, i hvert fald. Der var rigtig mange taxa, har vi gået, i hvert fald. Taxa? Ja, men... Ja. Jeg tror, vi lavede 30 taxaer i går, eller sådan noget. Det var fuldstændig sindssygt. Oh. 30 taxaer lige fra dem? Ja, der var fandme mange herop. Jeg tænker bare, kan der virkelig være marked for så mange taxaer? Ja, åbenbart. De kører i hvert fald hele tiden, synes jeg. Jeg tror, at folk, de har råd til at køre taxa nogle stunder. Ja, for Sørensen, ja. Det skulle helt dyrt sådan noget, tror jeg. Ingen idé, om jeg aldrig kører taxa, så... Ja, jeg skulle ikke køre taxa selv, jeg skulle ikke lige. Ja, for fornemmelsen, det er dyrt. Ja, for Sørensen. Men ja, jeg ved sgu ikke, jeg kører ikke taxa sådan. Jeg var lige ude og kørte taxa i går, men det gav 200 kroner, tror jeg, det kostede kun. Så det er ikke fordi, det var så dyrt. Det lyder da ikke så slemt. Nej, det var faktisk ikke så galt. Det var hende der, Ellie, tror hun hedder. Hun var meget sød. Åh. Oh. Ja. Det er ikke en nærmød i hvert fald. Der hun er sådan lysebrunt hår, det er meget sød, faktisk. Jo. Eneste Ellie, jeg kender til, det er min moster. Derfor heldig, ja. Altså, jeg ved ikke, hvor gammel din moster er, men hun virker ikke så gammel hende der. Taxichaufføren der. Ah, hun er sådan starten af 70'erne. Nå ja, altså, det tror jeg så ikke, hun var hende der. Så holder hun sig i hvert fald utrolig godt, det er helt sikkert. Hun bor også langt derfra, så det vil sige, hun bor i Norditalien.
Ja, det er sgu ikke lige rundt om hjørnet, i hvert fald, det er helt sikkert. Ja. Det er langt væk. Så er det flyveafstand, som man siger. Ja, for sådan, ja. Ja, det er noget, det er langt væk i hvert fald. Ja, det værste er, det er mindst lige så koldt som her. Ja, det er pisk koldt i hvert fald. Man kan I holde varmen til? Ja, det går, ja. Jeg har jo overvejet at købe en hue, det er lidt tølt for ørerne. Ja, det kan jeg godt forstå, de har. Jeg er ude og sejle lidt, der er hundekoldt. Ja, fy for helvede, det lyder koldt i hvert fald. Endnu koldere end her. Ja, det skal ikke noget af, det er en til det, jeg siger, fy for satan. Det skal godt. Det var ikke vind, der rørte sig derude. Åh, det er sgu da heldigt nok. Har I så sådan en flot sejlbåd og sådan noget? Jo, lige ud og så fisk lidt, sådan, så jeg har til aftensmaden. Og det er lækkert. Sådan en rigtig survivor-mand der, som bare fanger sin egen mad og sådan noget. Yep. Det er skismart sådan noget. Det kan noget. Jeg får Sørensen. Hvad for den fisk, jeg har fanget? Altså lidt hormor og sådan havkale. Og det lyder sgu godt. Så spiser de god mad og sådan noget, jo. Ja, det sker en gang imellem. Det er ikke lige selv spiser, det bliver solgt. Nå, for sandsen. Jeg håber, det lyder sgu da lækkert nok i hvert fald. Og det er jo sgu meget fint. Ja, for sandsen, ja. Hvad har de ellers at lave ud over løsfiskere? Ikke det store. Nå, for sandsen, ja. At finde ud af byen og sådan. Ja, for sandsen, ja. Det er da hyggeligt nok. Sådan, så man kan blive dus med byen, som man siger. Dus med lyden, siger du? Så man kan blive dus med byen, som man siger, så man kan finde rundt. Nå, ja, det er rigtigt. Når man kommer til et nyt sted, så skal man lige lære tingene af stederne at kende, som man siger. Ja, selvfølgelig, ja. Ja, sådan er det jo. Hvad er det, jeg bruger jeres fritid på, så? Kan I bare rundt og sådan noget? Ja. Jeg er sgu lidt bowling ind imellem. Bruger jeg med til, at bruger min tid på fisk? Der er rimelig rullet for at få tjent om penge. Ja, det lyder ret sådan noget. Ja, det er også rart, når man har lidt penge. Ja, for Sørensen, ja. Ja, jeg vil sgu ikke nogen penge. Hvor blev ikke minus? Ej, jeg har 943 kroner, kan jeg fortælle dem her. Hold da op. Det er jo skæld. Det er jo sagde dem ikke møg. Jeg har 38.500. Op for helvede. Det kan jeg sgu også noget. Jeg synes, det er jo. Ja, man kan hurtigt bruge en pinde på både kørekort, bil og sådan noget. Det koster alle sammen. Ja, det er sgu dyrt sådan noget. Især hvis du skal alle sammen, jo. Det er 43.000 valg kørekort. Fy for sådan. Jeg har jo kun til bil. Indtil videre. Nå, altså. Jeg har dem alle sammen. Det skal man jo have, når man er bekendt, ikke også? Ja, jo. Så det er halvdyrt sådan noget. Ja, jeg har selv været værkstedsejer i en tidlig by. Så jeg ved ret, hvor dyrt det er. Ja, det koster lidt penge i hvert fald. Ja, altså, men bare kun til bil, men det er så også fint nok til at starte med. Når du går fisk, så gider jeg ikke at spide penge i alle de andre kørekort. Lad os se. Nej, det kan jeg lægge op på siden. Men ikke, at man helst kigge på, når det bliver aktuelt. Ja, for satan. Hvad gør du så med din fisk? De har dem, og jeg skal ikke sådan stå vogn og sådan noget. Næh, ja. Lærer mig det som bilen, så kører jeg næste fiskhandler og sælger dem. Nå, for sådan. Ja. Så en balle ind bag bilen der med is, og så kører jeg fiskhandler med dem. Nå, for sådan. Ja, det lyder sgu smart, ikke? Ja. Sådan nogle hummer, de skal også gerne være på is, for det er let for dærveligt. Ja, for sådan, ja. Nå, men man skal købe dem, når de er levende, eller ikke sådan noget? Jo, det sidste. Ja, for sådan, ja. Det må være forfærdeligt at komme ned i sådan en gang kogende vand. Ja, jeg tror ikke, det er så rart i hvert fald. Jeg har ikke lyst til at prøve det i hvert fald. Nej. Hvad så der, Mathias King? Det er særlig rart. Det er helt sikkert. Men jeg tror nu alligevel, I er ret hurtigt døde, når de kommer derned i. Ja, det må man da håbe i hvert fald, så de ikke bare ligger lige. Det er ikke så rart sådan noget. Nej, det er ikke. Jamen, det er sgu godt nok. Hvad har I så for fremtidsplaner sådan noget? Ej, vi er så ikke helt endnu. Det er for Sørensen. Har I været nede og spille bowling og sådan noget? Hvad er det, I ser os?
Jo, det kom vi lige ned, lige nede fra. Ja, det er en sæt ramte, og det er tidsranden. Nå for sådan. Det var ramte, vi også ja, den der er væg op til dig. Den er børnevæg. Ja. Ja, det skal jeg også på, ellers kan jeg ikke ramme en ski. Jeg får også banket bowling hele tiden. Jeg taber hele tiden. Det er pissetjerne. Ja, det er ligesom mig. Og du valgte måske her? Nej, vi spiller ikke mod hinanden. Vi trænede på hver vores bane. Nå for sådan. Ja, okay. Det kan man selvfølgelig også gøre, jo. Ja, ja. Ja, vi spillede mod hinanden. Mig og min bror her engang imellem. Mm. Men han vinder fandme hele tiden, når han sidder og snyder, tror jeg. Ja, det er ikke så med det. Ja, det skal nu være noget. Det er som om, man rammer hele tiden. Det rammer bare lige en ski. Aløjs, der er mislagelse. Hvordan har vi det? Ej, så prøv det her lasertag der. Det er også meget sjovt, faktisk. Nej, det har jeg ikke prøvet nu. Nej. Det skal jeg næsten prøve. Det er meget sjovt sådan noget. Har vi det godt, mislagelse? Det er kun fordi, jeg vinder hele tiden over min bror. Det er meget sjovt. Ja, det er altid sjovt, når man vinder. Ja, lige præcis. Der er noget, han er ro til, så er noget, du er ro til. Ja, lige præcis, ja. Er du der stadigvæk, Miss Lance? Det er først lige nu, jeg ser. Har chat på tablet lige nede for... Det går der, hvor den Twitter der var. Hvad siger du? Den der Twitter der, det går godt nok amok, hvad? Hmm. Den bipper og bager hele tiden, hvis jeg... Ikke så med det. Det er altid gang i Twitter. Ja, for Sørensen, ja. Det var bare nogen, der skød. Det er sgu ikke, er det? Vi skal bare høre det lidt andet. Det er så bare motoren der på den bil, der kører forbi, som der var noget galt med. Det lyder som, at der er styr op. Jeg giver mig lige bag dig her, og så hvis du, de skyder, så bliver du ramt først. Ej, der bliver sgu skudt. Så hvis du laver kører væk? Det kunne godt være, at det var en god idé. Ja, kom indenfor her, kom indenfor. De skulle ikke stå udenfor, hvis der blev skudt jo. Det er jeg synes. Jeg synes, der er låst døren derude. Jeg havde røgt mig herinde i sider. Så skulle jeg jo ud og løse døren, hvis de kommer. Ej, det er nok ikke os, de er ude efter. Ja, det håber jeg da ikke i hvert fald. Kan jeg ikke forestille mig. Det gemmer mig under skrivebordet i hvert fald, det er helt sikkert. Ja, det bedste sted, man kan gemme sig, det er i skraldespanden. Og så gemmer man dernede i stedet for. Fordi den bliver jo sjældent ramt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, ja. Det er skidt for os. Kan I vide, hvor fanden de skider hen? Ja, det er lige ude foran, men jeg tror, det er... Måske på en stor vej. Det er huset herude. Jeg holder en bil deroppe ved det der hus herovre. Der kører lige sådan her. Og det kan sgu da godt være sådan noget der. Så der kører stille og roligt, og får man spadet uden lys på. Ja, for sådan sådan, ja. Det er skummelt. Så det løber rundt derovre udenom. Ja, det er noget værre noget. Ja, for helvede. Så er nogle af nogle paryler. Ja, det må man da sige. Der er tit ballade derovre. Altså, selv var jeg ikke bo herude med i park, men der er ballade konstant, altså. Nå da. Det er måske sådan en... Det er ikke et ghetto-kvarter. Ja, det er sgu næsten tro, ikke? Der er fem ballade herude hele tiden. Det er stadig utroligt, at der er først en fjernbetjener, der virker herindefra. Ja, hvad er fjernbetjener? Åh, og til hans billås. Nå for helvede. Og det er ikke, det bliver roligt derude. Jo, det tror jeg. Det kan ikke være, at vi kører ned. Vi kan lige vente, til de kørt væk dem derovre, så kan vi altid gå ud igen. Ja, så kan det være, at de vil lydisolere de her rum her. Der er ingen, der er låst, fordi jeg bare kører herind. Og for sådan sådan. Det skal nu være ned. Så det... Det er som, der er en der bærer blade med naboerne der åbenbart. Ja, det er noget værd. Det kan være, at der er nogen, der har haft noget udstående.
Ja, så hvis vi tør, så tror vi, at vi søger en anden vej. Jeg ved ikke herfra. Ja. Er det nabokrig måske? Det ved vi. Det kunne tænkes. Ja, det godt være, ja. Bare lige hold det derovre, så er det ligeglad. Så går de ud af mig. Hvis det nu er skudhuller i bil og sådan, så kan de komme og få larpet. Ja, det er rigtigt nok, ja. Så længe de holder pistolerne væk. Ja, for helvede. Jeg skal sætte mig ned noget af det hele tiden. Ej, det sker som ikke noget, tror jeg ikke. Ja, det håber jeg sat mig ikke. Det håber jeg sgu ikke. Det er lidt skidt i hvert fald. Er det det? Ja, for Sørensen. Og skal vi gå og se, om du skinner igen? Jeg tror, det er lidt lidt til, det holder op. Ja. Yeah. Det er, hvis du kan videre her. Det kunne være. Ja, det lyder til dig også lidt. Ja. Det lyder men, men tak for kaffe. Ja, selv tak. I kommer bare, hvis du bruger noget med kaffe og sådan noget. Okay. Ja. Jamen, vi ses jo så lige pludselig. Ja, det gør vi i hvert fald her. Ja. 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 Hej. Ja. Jo, det er da mig, der er meget flinke mekaniker. Det må jeg nok sige. Sov godt, Carina. Og hvad så? Nå, jeg spørger især, om det fulgte efter os. Det var det. Hey, hvorfor skulle det da gøre det? Jeg har aldrig vide, hvad sådan en ballade med er. Det er jo ikke noget at klemme der. Tror jeg da ikke. Ah, der er julekæder på husene. Nogle af dem. Altså, der er jeg på weekendtur henne. Der er pyntet til jul i hele byen. Åh. Det er jo godt nok meget vildt. Det kunne du godt være, at man skulle tage på ferie der en gang. Ja. Yeah. Har de nogle gode strande? Nej, der er pivet koldt. Puh, hvad? Altså med skipister, har de noget af det? Ikke det, vil jeg fundet ud af. Det okay. Jeg har været i byerne. Ja. Det var jo min største hobby der, hvor jeg kom fra. Jeg løb på ski. Det her, jeg plejer at parkere bilen. Ja. Her er der ikke noget parkeret overhovedet. Godt nok har en scooter er parkeret i nærheden af China Park, eller hvad nu hedder. Jo. Jo. Nu er jeg overværk og finde et sted, at jeg kan holde ind og få en lus sove for natten. Tænk på, kunne vi så ikke lige køre ned til den der parkeringsplads, som jeg har min bil parkeret? Jo, jo. Hvad med dig? Du synes, du er sindssygt for et tag nu. Jo, det vil jeg hjælpe lidt på. Det skulle også godt være, at man skulle trække til ro. Sådan går til ro, som man siger. Ja. Men jeg tror, du skal jo nedenunder, fordi det er de ovenover der. Eller ja, jo, det kommer hen ved bakken. Hold op, der vil da lige lysregulering. De har fået skruet dårligt fast.
Sådan der. Ja. Men jeg vil da bare lige tak. Så hvad med I mødes igen på et tidspunkt? Det ved jeg aldrig. Jamen, du må sove godt. Ja, hej. Hej. Det kunne godt være, at man skulle finde en anden en og host. Så, men tak fordi I kiggede med. Det var fornøjelse. Så må vi se og se, hvem det er, vi kan smide over til. Og lige for at lige se, hvem det er, som der er muligheder. Jeg mener, at I har et godt forslag til, hvem som vi kan, kan raid. Vi ser en gang. Er der nogle forslag? Er det en streamer, der hedder det? Xifer. Vi ser en gang, hvem det er. Twitch Xifer. Jeg tror heller, jeg vil rate en måske en anden en fra social. Jamen, der er andre, der streamer derfra. Det er ikke sådan ud, så må det blive andre Xifer. Twitch Xifer, hvad nogen kalder sig. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Det var fornøjelse, så jeg vil lige rate ind til ham. Schmidt. Det er selvfølgelig også en mulighed. Er det bare Schmidt, sådan som du har skrevet det der? Okay, men så ryger jeg sgu da ind til ham. Og tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg er live igen i morgen, så sov godt, når I når der til. Og håber, I alle sammen var med i dagen. Og som altid, happy streaming!